Nu begynder Bubi at gennemsmadre sin ting. Hvor kan man ikke skrive fuck til? Så skriv noget andet. Noget der ikke hedder fuck. Bubi! Skal jeg komme og lave noget på dig? Nej, jeg har ikke noget. Prøv at se, hvad jeg har skrevet. Yes! Kan du nå en til rundt? Så skal den kun tage 6 minutter. Okay, det kan vi godt. Jeg har skrevet os. LOL, Bubi in rage mode, XD. Hvad bliver de andre? Kom nu, lad mig lige blive morder. Please sig Bubi, han bliver... Ja. Morder! Hvad bliver Bubi? Lad være med det der, Bubi. Ja! Bubi skærmdel. Hej Bubi! Yes! Bubi! Nu skal vi lige se det her. Vi skal lige se det her. Bubi! Ja! Nej! Nej! Så rammer det en stolpe. Nej, der er Bubi. Nej! Tag pilen. Har du pilen? Nej! Fik du Bubi? Nej, det er ikke Bubi. Nej! Find en bu. Shit. Find en bu. Få en bu. Okay, Nej. jeg gør dig. Han blev lige nakket af morderen. Okay, så er jeg det til med. Det er fucking grineren. I skulle virkelig tage at prøve det blandt jeres egne venner. Jeg hører det! Han smadrer sit tastatur. Bubi, slap nu af. Nej, gider ikke. Jo. Det er bare et spil, makker. Jeg hører det her. Fuck, mand. Det er konge. Yeah! Okay, hvis I kan nå noget på 5 minutter, så vil det være godt. Øj, 9% for morder. Lad mig lige... Bubi, tag nu skærmdeling på. Lad mig lige... Ja, Bubi, du skal have skærm på. Han er den eneste Alex-skin. Ej, pis. Bubi, tag skærmdeling på, eller du ikke er Bubi. Bliver flækket konstant. Sine egne gode venner. Måske bliver han kigget fra sin gode bande. Hvis I er gode venner med mig, så skal jeg godt rigtige venner var. Jeg sagde kun venner, jeg sagde ikke gode venner. Hvis I er venner med mig, der er detektiven! Det er detektiven, det der væk fra detektiven. Shit, han skød efter mig, han syg hoved. Ja, nå. Ja, Bubi. Han minder om dig, Bubi. Han minder om dig, Bubi, Bjørn. Nemlig, jeg finder ud af, kom her. Hvad? Jeg finder ud af, hvor du bor. Du er lige løbet forbi. Du ved jo ikke engang, hvor jeg bor. Jeg har ikke givet nogen personlige oplysninger. Okay, Ja, GG. Jeg giver dig et postnummer. 4100. Okay. Så der var lige skud til dig, hvor du skal få dig. Og så imellem alle de 30.000 adresser, der er, så skal du lige finde mit. Du skal booke. Nej, jeg tror faktisk det er mellem 50.000 adresser. Nej, ikke det her map. Hvorfor må jeg ikke morder? Nej, vi er innocent. Det bedste er ikke også? Jeg har en bonusfar, og det er på hans adresse, jeg bor, så hvis han finder min bonusfar, så han skal ikke lede efter en, der hedder noget med Nikolaj eller sådan noget med Bull eller noget. Han skal bare lede efter noget andet. Så det bliver fucking... Du kan ikke finde frem til mig, Bull. Der er også lige hele køreturen. Du boede i Randers, hvor de var skæve, ikke også? Eller nu skal vi lade være med at give private oplysninger, eller så piper vi det hele ud. Jeg har kun givet 2. Jeg bor altså ikke i Randers. Okay, godt. Hvor bor du så? Det er ikke fortælle. Bor du i København? Fuck! Der er en eller anden, der begynder at skyde på mig det anden gang. Jeg bor ikke i København. Så ved jeg godt, hvor du bor. Aalborg.
Nej. Han bor i Thisted. Nej. Jeg bor i Thisted. Jeg bor på i verden. Jeg bor et sted på jorden. Okay. Det skal vi lige Nå. bygge. I finder mig bare. Bor du sammen med Sydney Lee? Nej. Er I bøsser? Er I bøsser? Bor du sammen med Sydney Lee? Nej. Jeg ved ikke, hvem det er. Du burde kende ham. Det er ham, der er med i vafler. Fuck af, Bubi! Jeg kan se vaffeltang på. Nå, Bubi! Bubi! Jeg har fundet Bubi! Bubi, jeg har en bu! du kan godt sætte vaffelsangen på, den er bare elendig. Det er sker der militær mig. Hvis du sætter vaffelsangen på, så bliver jeg i hvert fald meget irriteret. Jeg så morderen. Jeg har smorderen! Okay, han brugte en kartoffel. Okay. Morderen! Er Bubi her? Nej, er Bubi... Nej, er Bubi død? Bubi, han er også død. Kunne ikke høre den seje sang? Du har 1 minut. Detektivsangs 11. 1 minut til hvad? Bubi, han har en stor chance. Kom nu, Bubi skal være. Jeg finder ikke nok, ja. Ja, så vi kan få Han en... skal være innocent. Han skal være innocent. Der er bare stå shift på. Ja! Han er morder! Han er morder! Nej! Jeg er detektiv! Jeg er detektiv! Jeg er detektiv! Jeg er detektiv! Hvor er Bubi? Bubi! Okay, du råbte lige så højt, at jeg står Bubi. Fuck af. Hvor er Bubi? Jeg trapper ham. Der troede du lige, hva'? Hvor er Bubi? I sted. Jeg tror Er lige, jeg så. han den eneste Alex-skin? I guess. Du dræber mig sgu af muk. Hvor han er, Bubi? Jo, flæk ham seriøst. Flæk ham. Nå ja, vi har Flæk trappen. ham. Vi har trappen. Ja, vi har nemlig. Ja, flæk ham. Jeg har næsten lyst til bare at åbne trappen, når Bubi han går over den. Altså, bare lige for... Ja, der står allerede nogen, der gør det. Halløj. Øj, der. Jeg mangler 1 guld. Jeg kan se Bubi! Jeg kan se Bubi! Flæk ham! Bubi, hvor er du? Jeg er Bu. Bubi. Lav dobbelt shot mod ham. Bubi! Ja!